Den her opvarmning, hvordan er I kommet på den? Vi lavede den sammen, da vi havde brug for en ny. Men vi bare på øvelse satte den sammen, og så blev det bare til det. Hvad er der vigtigt ved en god opvarmning? At man får varmet alle muskler op inden kamp. Ja, så det bliver skadet. Hvad betyder det for holdet at have... Det virker som noget særligt. Hvad betyder det for holdet? At man ligesom har en samme kampgejst, når man er til kamp. Ja, gør hæpper hinanden op. Kan I forklare lidt om, hvad det er, I gør i opvarmningen? Først løber vi, og så varmer vi op der ved benmuskler, og så efter begynder vi på arme og alt andet, og varmer skader op, hvis man har skader. Og så efterfølgende laver vi den opvarmningsstans, vi lige har lavet, og så strækker vi ellers bare ud for at varme det sidste op. Bliver man forpustet? Ja. Ja, lidt gør man. Det er godt. God kamp. Tak.